Så starter vi vores lille Stop 5G International dag og træder nærmere alle, som har lyst til at høre lidt om, hvad der foregår i Danmark og internationalt. Vi har en fantastisk talerliste i dag med Henrik Eiriksson fra Rådet for Helbredssikker Telekommunikation. Så har vi også Michael Jensen, som vil komme og fortælle nogle uddybende ting om, hvad 5G er og hvad 5G ikke er. Han forsøger at opdrage os alle sammen til det. Det er vi meget glade for, Michael. Så har vi... hvem har vi så med? Vi har Christina fra EHS-foreningen, som kommer og fortæller om, hvad det vil sige at have EHS. Så vil jeg også sige lidt om, hvordan det ser ud med vores træer og vores natur, hvordan den forholder sig i forhold til baggrundsstråling fra mobilmaster og mobiltelefoner og lignende. Og så har vi selvfølgelig også Flemming Blikker, som er tidligere telekom-ingeniør. Han kommer gående hen over rostenene nu og vinker. Hej Flemming. Denne dag i dag er faktisk den tredje internationale Stop 5G-dag. Og den er arrangeret af en gruppe, som jeg også sidder med i, af folk rundt omkring i verden. Der blev startet stille og roligt op, fordi vi sidste år, efter at vi afholdt et 5G-konference på Christiansborg, efter at vi fik arrangeret en dygtig advokat, Christian F. Jensen, til at udarbejde et responsum, altså en juridisk udredning om, hvad 5G-udrulningen egentlig juridisk påpeger, altså juraen omkring alt det her. Jeg sidder og arbejder med forskning, så det kunne være interessant at høre, hvad en advokat, en juraperson, vurderer 5G-udrulningen til at være. Og hans konklusion, det var faktisk, at 5G strider imod EU's menneskerettighedskonvention, FN's børnekonvention, Habitatdirektivet, som påpeger, at man skal beskytte natur, miljø, dyre og planteliv, Bonn-konventionerne og Bern-konventionerne. Så det er faktisk nogle ret tunge juridiske skriverier, som det strider imod. Det responsum, det er blevet oversat til engelsk og har vundet indpas rundt omkring i verden, hvor der er advokatnetværk nu. Men i og med, at vi sad på internettet og snakkede sammen, USA, Canada, Italien, Australien, Sydafrika, hvem der ellers havde lyst til at snakke omkring, hvad der foregår rundt omkring i de respektive lande, vi endte sådan set op med at lave en lille organisation, der hedder Stop 5G International, og kom i kontakt med nogle meget aktive engelske folk, som havde tænkt sig at lave en global protestdag. Og dem har vi så allieret os med, og det er så mundet ud i, at vi faktisk står her i dag med den tredje Stop 5G-dag. I Danmark er der to demonstrationer, en i Aarhus og her i Odense, og vi står her sammen med 16 andre lande, og det synes jeg egentlig er rigtig, rigtig flot. Jeg har lovet lige at fortælle, hvad der sker yderligere internationalt. Der sker rigtig mange ting, ud over at vi har, kan man sige, sidder og snakker og laver demonstrationer internationalt, så er der også kommet gang i advokater, der er kommet gang i kommuner rundt omkring, der siger nej til 5G. Jeg kan sige, at i Australien, hvor de har en stærk og aktiv advokat, der hedder Raymond Broomhall, der har været deltagende i de her protestorganisationer. De har startet et politisk parti nu, der hedder Stop 5G. I USA er der rigtig mange retssager af meget forskellige kaliber, hvor de helt ned i detaljen diskuterer og har retssager om, man måtte hænge 5G-udstyr op på kommunens pæle, antenner, lygtepæle, eller om teleselskaberne selv skal sætte deres egen pæle op. Så det er ned i detaljen og også op på de store overordnede linjer. I Holland er der anlagt sag mod staten. I England har man engageret en menneskerettighedsadvokat, Michael Mansfield. Han skulle være ret anerkendt i de engelske kredse.
Så der kører de lidt det samme koncept som i Danmark, at de vil sagsøge staten. Ligeledes i England, der har man taget rundt nogle aktive grupper. En af de personer, der sidder i de grupper, har også været med i det internationale samarbejde. Og der har de været i dialog med kommuner, med bystyre. Og der er efterhånden en del kommuner og bystyre i England, som har sagt nej tak til 5G. Det har været meget positivt at følge med i. Det samme sker i Irland. Det er lidt det samme koncept, hvor de tager rundt og er i positiv dialog med kommunalpolitikerne og finder, kommunalpolitikerne bliver oplyst omkring, hvad det egentlig er, der foregår. Det er jo ikke sådan det, vi får så meget at vide af vores egne politikere. Specielt ikke i forhold til forskning, hvad der påpeger, at det måske er mindre sundhedssikkert. I Italien er der en meget stærk stop 5G-gruppe. De har været lagt ned under coronaen. Det har været ret forfærdeligt, der er sket i Italien på mange punkter. Men de er oppe at køre igen, og de har før alt det her corona-nedlukning været yderst aktive. De har fået 100 kommuner, nu ved jeg godt, der er mange kommuner i Italien, men i hvert fald 100 kommuner i Italien har sagt nej til 5G. I Frankrig, har vi noget, der hedder PhoneGate, som bliver ledet af en læge, Marc Arasi. Og de kører mest på at få målt mobiltelefoner og strålingsniveau i forhold til, om de stråler mere eller mindre, i forhold til de i forvejen enormt høje grænseværdier. Og der har de haft succes med at få fjernet en del mobiltelefonmodeller fra markedet. Så det er et ret gedigent stykke arbejde, de gør der. Så er der Sydafrika. Dem har vi også kontakt med. De har haft succes med at få fjernet mobilmaster, som er sat ulovligt op i forhold til deres retningslinjer kommunalt set. Så er der også diverse appeller, der bliver afleveret rundt omkring til vores regeringer. Vi var selv i København den 24. januar i forbindelse med den første Stop 5G-dag og afleverer 3 appeller til 5 ministre. Vi har ikke hørt meget, udover at nu ruller de i hvert fald 5G massivt ud. Så vi bliver nødt til at snakke noget mere med dem og råbe lidt højere. I Stuttgart er der 35 læger, som har demonstreret, så lægerne også kom på banen. Så er der efterhånden efter nedlukningen rundt omkring på jorden ved at komme demonstrationer igen. Borgermøder, konferencer. Vi begynder at vågne op og tager fat der, hvor vi slap i starten af marts måned. Så kan jeg sige, at vi i Danmark er også en del af noget, der hedder European Citizen Initiative, hvor jeg selv er med i komiteen, som er et europæisk borgerinitiativ, som indtil videre deltager 10 lande fra Europa, hvor vi skal samle 1 million underskrifter ind og aflevere til Europakommissionen. Det er lidt en parallel til vores borgerforslag i Danmark. Jeg deltog i konference i Italien sidste sommer, og også i Tyskland her i år, inden det hele blev lukket ned, hvor det her initiativ det blev iværksat. Og så har vi selvfølgelig også landsindsamlingen, som vi reklamerer for her, der er i gang med at samle ind til en retssag mod den danske stat. Gå ind og støt den, få nogle folder omkring landsindsamlingen, gå ind og kig på deres hjemmeside, og de fortæller på hjemmesiden meget fornemt om, hvor langt at processen er nået. De er i gang med at søge fri proces i forhold til retssagen. Så husk at støtte landsindsamlingen, og husk at støtte alle, der er aktive på det her område her. Jeg vil lade ordet gå videre.